Hej og velkommen til en lille guided meditation i at skabe ro og grounding ved at holde fokus på dit åndedræt. Så det er en øvelse i at bruge dit åndedræt som et anker. Du skal blot følge min stemme, følge mine ord, så bare lad dem guide dig ind i den her lille korte øvelse. Find et sted, hvor du lige kan være i fred i et øjeblik. Eventuelt tag dine ørelutter på, og så sæt dig, eller læg dig, eller stil dig stille et øjeblik. Hold gerne din ryg ret, og din nakke rank, så der hele tiden er fri gennemstrømning for alle energier, blod og ilt igennem hele din fysiske krop. Luk dine øjne, så lige find helt ind i dig selv. Hold dine håndflader åbne, så du er klar til at modtage, men også så du ikke kommer til at holde fast på noget, som du faktisk er ment til at give slip på lige nu. Så sæt dit fokus på dit åndedræt. Dit fokus på, hvordan du trækker vejret ind igennem næsen. Lige holder det et lille øjeblik længere end naturligt. Og så puster det ud igen igennem munden. Samtidig med at du trækker vejret ind, så lader du din mave puste sig op. Når du puster ud, falder den på plads igen. Men så du trækker vejret helt dybt ned i bunden af din mave. Der dine lunger fyldes helt af ny, frisk ilt. Du trækker bare vejret ind og ud. Ind og ud. Forestil dig, at du trækker lys ind igennem næsen. En ren, hvid, lysende energi. Lad den strømme ind i hele din krop. Fylde den. Så puster du ud igennem munden. Mørke. Noget gråt. Noget grumset. Så hver gang du trækker vejret ind, trækker du lyset ind. Så lader du det rense ind i din krop. Og så puster du ud. Og lader det tage det med ud, som du er klar til at give slip på. Så du trækker lyset ind. Lad det blive i din krop et øjeblik. Og puster ud. Tag lys ind. Mørke eller gråligt grums ud. Sådan bliver du bare ved med at holde fokus på dit åndedræt. Bliver ved med at tage dybe indåndinger af lys og puste det gamle, det tunge, det mørke, som ikke længere tjener dig ud igennem munden. Så samtidig med, at du finder helt ind i dig selv ved at holde fokus på dit åndedræt, så får du samtidig også renset din energi. Du henter ny, frisk energi ind, når du trækker lyset ind. Så puster du det gamle, det stagnerede, det blokerede ud, når du puster ud igen. Så du får skabt en ro inde i dig. Du får skabt en balance inde i dig. En lethed inde i dig. Du bliver både ladet op og ladet af på en og samme tid. Du tager det ind, som du har brug for,
og så giver du slip på det, der ikke længere tjener dig. Har fokus på dit åndedræt. Ind og ud. Og find et helt naturligt leje, som passer til dig. Og bare bliv ved med at holde fokus på dit åndedræt. Hvis tankerne kommer, som de gør, det er helt naturligt, så bare fang dem, læg dem op i en lille kasse. Den her kasse, den kan du vende tilbage til, når du er færdig med den her lille meditation. Så hvis tankerne kommer, så fanger du dem, lægger dem i kassen og vender tilbage til dit åndedræt. Tilbage til at trække vejret ind med lyset. Puste ud igen med mørket. For at se, vær opmærksom på, hvordan det du puster ud, måske faktisk lige så stille begynder at skifte farve. Måske er det ikke helt så mørkt og tungt mere. Fordi du lige så stille får renset ud og får sluppet det gamle og det tunge. Bare bliv ved med at trække vejret stille og roligt ind og ud. Ind og ud. Dit åndedræt er dit anker. Det forbinder dig til din krop, til dit her og til dit nu. Dit åndedræt forbinder dig til dig. Hvis tankerne løber for hurtigt, hvis hverdagen går for hurtigt, hvis alting går for hurtigt udenom dig, så vend dit åndedræt og brug det som dit anker. Vend dit fokus ind på dit åndedræt. Begynd at trække lyset ind og puste mørket ud. Så vil du altid have et anker med dig. Du vil altid have din ro med dig. Du vil altid have din energirens med dig. Så brug dit åndedræt aktivt til at skabe ro og balance i dig. Til at genskabe og genfinde ro og balance, hvis du kortvarigt har mistet det. Du kan blive siddende her med dit åndedræt lige så længe, som du synes, du har brug for i dag. Bare bliv ved med at holde fokus på at trække vejret ind og ud, lige så længe, som du har brug for. Lad det være dit frirum. Lad det være din pause. Lad det være din egen kærlighed og din egen omsorg. Lige her og lige nu. Når du er klar, så vender du bare stille og roligt tilbage til din hverdag. Åbner dine øjne og finder tilbage. Og ellers så bliver du bare siddende her med dit åndedræt lige så længe, som du har brug for i dag. Så vær stille og roligt. Takke af. Bare lad dig forblive her med dit åndedræt. Mit navn det er Rita Rabenborg. Hvis du kunne lide den her øvelse, så husk at like og abonnere, når du er færdig. Vi ses. Hej.